Den 17. juli i år, så sad FN's Menneskerettighedsråd nemlig forsamlet, og de vedtog en resolution. Ganske vist ikke en resolution, der forpligter medlemslandene juridisk, men ikke desto mindre en resolution, der lægger massivt pres på lande som Danmark, Sverige, Norge og også mange andre vestlige lande. Og i det her menneskerettighedsråd, der sidder naturligvis de lande, som er gode til menneskerettigheder, nemlig lande som Algeriet, Kina, Cuba, Kazakhstan, Kirgisistan, Malaysia, Marokko, Pakistan, Katar kender vi jo godt, Somalien, Sudan, de Forenede Arabiske Emirater og Uzbekistan. Så man kan da virkelig regne med, at de har godt styr på menneskerettighederne i Menneskerettighedsrådet.